Velkommen tilbage til værkstedet her ved Smedemann i Odense. Vi har en BMW X5 F15 på liften, en 40D'er med N57Z motorkode. Den har et defekt krumtopspleje, så motoren den er blevet taget ud og blevet sendt til Tyskland til renovation. Der får den hele turen med ny krumtap, nye plejelejer, nye stempelringe, hele turen. En af de ting, som de ikke har fået med, det er indsugningsmanifolden. De soder til på grund af, at der er en EGR-ventil. EGR-ventilen den åbner og genbruger udstødningsgasserne fra bilen, så der vil den føre sod med ind i indsugningen. Så indsugningen bliver sodet til, som I kan se her på klippene. Vi bruger her på værkstedet en blanding mellem kaudisk soda og vand. Så kan vi lægge indsugningen i et bad i det i en 4-5 timer, hvor vi lige vender den lidt undervejs, og så skyller vi den grundigt ren bagefter. Der vil den se ud som ny. Se med her i klippet.